Jeg håbede på at kunne stå der nede og filme, vi kom, men ja. Nej, det kunne vi ikke. Var det fordi, de kom for hurtigt frem? Eller? Ja, det gik for stærkt. Nå, Birgit. Hvem er det, der er til stede her? Det er Team Jørring og Team Jørring Youth. Vi har en fest. Vi har en fest. Bilisterne, de føler sig helt trængt. Der er sådan noget klage her, hver gang vi kommer op. Det er det, der jo ikke. Hvad er det, man kommer hjem? Sådan lidt organiseret kaos. Men herfra er det meningen, at alle holdene føles ad. Jeg tror, vi er op mod 75 rytter i alt i dag.